Man kan ikke kindkysse med det. Man er nødt til at gå fuldt ind og gå i seng med iværksættertankegangen. Så man kan ikke sådan være halvhjertet iværksætter. Og når man er iværksætter i starten, så har man moms og administration og bøvl og ballade og kunder, der ikke betaler, og man bliver kopieret, og du ved, alt muligt, som man skal håndtere. Og manden er sur, børnene er sure, og man har ikke nogen fritid og sådan noget. Så du ved, det er meningen, det skal være svært, fordi hvis ikke det var svært, ville alle være det. Så det er sådan for de få råd at blive succesfuld, og de fleste giver op efter en 2-3 år. Fordi så er den der romantiske tankegang lidt væk. Jeg har været selvstændig siden 2007, og jeg har været selvstændig, fordi jeg primært er blevet fyret for de jobs, jeg har siddet i. Så da jeg var blevet fyret for tredje gang, så var det sådan lidt, nu orker jeg ikke at blive fyret mere. Og jeg var gravid, og jeg var faktisk ret slået af, at jeg var blevet fyret. Så jeg skulle sådan samle mig op, både at håndtere graviditet og håndtere at blive selvstændig. Og det har så gjort, at jeg har fundet ud af, at jeg er faktisk allerbedst i modvind. Det er nemt at være en succes i medvind, og det er nemt at være sprudlende og dygtig, når ting går godt. Men jeg kører rigtig godt på drivet, når det er modgang, når det er modstand, når du skal bevise, at folk har taget fejl. Men der skulle gå mange år, før jeg fandt ud af, at det, jeg er dygtig til, det er jo at være irriterende. Det er jo at være provokerende. Jeg burde jo nok have vidst for længe siden, at jeg ikke skulle være ansat. Fordi jeg kan ikke tage imod en ordre. Og jeg er anti-autoritær, og jeg stiller spørgsmål, og jeg gerne kritiske spørgsmål, og jeg kan lide konflikter. Hvis ikke der er en konflikt, så skaber jeg den, for jeg synes jo, det ilter mit blod, og det er ikke så godt, at man er ansat. Det er fantastisk, hvis man er konsulent. Så livet har hele tiden prøvet at fortælle mig, at det, jeg skulle, var noget andet. Og det har været skræmmende for mig at bygge min egen sti, fordi i hvert fald, da jeg sådan startede med at være selvstændig, var der ikke så mange, der gjorde det, jeg gjorde. Hvordan kan man rejse og leve af at blive betalt for at tale og inspirere og motivere og provokere? Det var der jo ikke så mange, der gjorde. Der var masser af sådan nogle motivational speakers, sådan nogle, yeah, you can do it, og du kan vinde guld og sådan noget i roning og sådan noget. Det var der masser af. Men der var ikke nogen erhvervsfolk, som på den måde havde gjort det til en karriere, holdt foredrag og skrive bøger og sådan ting. Jeg kan nogle gange godt fornemme, at man synes, jeg er lidt en freak. En freak, fordi at mit arbejde betyder alt. Fordi jeg elsker at være dygtig, fordi jeg vil meget mere end det, jeg allerede har. Jeg har jo boet i det her land, hvor vi jo skal nyde, at der er nok til alle. At vi kan nyde, at vi har fritid og frihed og alt det der. Og hvorfor benytter jeg mig så ikke af det? Og det morsomme er, at det kan virke vanvittigt provokerende på mine omgivelser. Men hvis jeg nu var OL-roer, eller gik efter olympisk guld i højdespring, så ville man jo forvente, at jeg tænkte på optimering af kost, søvn, mental træning, fysisk træning, og man ville forvente, at jeg kalibrerede og satte mine behov i første række for at kunne nå det, fordi det var et konkret mål. Altså, jeg driver min karriere præcis som hvis jeg var en elite sportsudøver. Præcis. Jeg får rigtig meget blod på tanden af, at folk står ved siden af og siger, det tror vi ikke, du kan, eller nu kan du nok ikke nå mere, end du har gjort. Altså, nu er jeg jo kommet til, at folk har anerkendt, okay, hun har kunnet tage det vidt, men nu må det da stoppe. Men husk nu, jeg er faktisk fan af egoisme. Jeg er fan af misundelse. Jeg er fan af alle de der dødssynder følelser. Fordi at hvis jeg er misundelig på nogen, så i stedet for at tale vedkommende ned, så tager jeg mere følelsen ind og tænker, ej, gid det var mig. Og så bruger jeg den misundelse som en driver på at skabe det samme, eller kopiere det, som jeg kan se, jeg godt kunne tænke mig selv. Lad mig sige sådan, jeg kan godt tåle at tabe i rigtig mange ting, der ikke er vigtige for mig. Men hvis jeg vil vinde i noget, så vil jeg være nummer 1. Så vil jeg være den bedste. Jeg vil være den første og den eneste og den bedste. Jeg ville gerne til udlandet, fordi at, det gik op for mig, at jeg var nået til et punkt i min karriere, hvor det gik godt, hvor jeg var begyndt at kede mig, og hvor jeg ikke ligesom peakede mere. Peakede blev sådan lidt mere flat i stedet for, og det kan jeg ikke leve med. Jeg er nødt til at være amatør. Jeg er nødt til at tillade mig selv at lære nye ting. Så jeg kunne mærke, at min utilfredshed voksede, og jeg gjorde mig ikke umage mere. Og når jeg begynder ikke at gøre mig umage, så skal jeg gøre noget nyt. Og så begyndte jeg at interviewe erhvervsledere og spørge dem om, hvad de havde fortrudt i deres karriere, at de havde gjort eller ikke havde gjort. Og noget af det, de faktisk sagde alle sammen, det var, at de havde fortrudt, at de ikke var flyttet til USA. Og hvorfor lige USA?
danskerne har, tror jeg, ubevidst et andet forhold til USA. Og vi faktisk tænker, at hvis man bliver en succes i Danmark, og bliver gammel og lader sig pensionere som leder, så kan der godt langt heromme bagved i ens hoved, kan der godt sidde sådan en lille en, ja, jeg lykkedes, men lykkedes jeg egentlig sådan derude, hvor det virkelig er hårdt? Så frygten for at gøre det var mindre end frygten ved ikke at gøre det. Sådan fik jeg det. Jeg ved ikke, om jeg kommer tilbage. Lige nu er min drøm der, og så flyder jeg jo med der. Og ved at være i USA, så tvinger jeg jo mig selv til at tænke mere Amerika, mere Latinamerika og mindre Europa. Fordi for det første er der 7 timers forskel, og det tager mig altså mange timer at flyve tilbage til Danmark. Så den fysiske distance kræver, altså gør jo, at jeg automatisk begynder at tænke i nye muligheder og nye måder at gøre ting på. Man kan ikke sidde i noget gammelt og tænke på noget nyt. Og hver gang jeg har skulle genopfinde mig selv, så har jeg flyttet mig selv fysisk. Og det er en metode, jeg bruger igen og igen. Der sker mirakler, hver gang jeg flytter mig fysisk. Så sker der noget andet. Og jeg kom til USA med nul forventninger. Nul forventninger. Og det betyder, at allerede nu har alle ting, der er sket, har jo oversteget alle forventningerne. Jeg stod lige her og kiggede på tavlen og tænkte, hvor har jeg lige været henne? Og så tænkte jeg, hvor er det nu, jeg lige har været henne? Og det synes jeg er lidt ærgerligt, at det er i så store mængder, at jeg måske også nogle gange kan glemme at sætte pris på det. Men jeg er faktisk vildt stolt af, at jeg har et job, hvor jeg rejser meget. Altså et spændende liv, hvor der er bud efter mig i hele verden. Altså husk på, jeg indeni, meget dybt indeni, så er jeg bare en lille, lidt tyk pige fra Padborg. Altså sådan er det indeni. Så jeg synes stadigvæk, det er lidt vildt, at det er gået så godt. Altså, jeg nyder det virkelig.